der skal lade sig til at svare med dig. Oliver, så har vi Magnus. Magnus Jensen. Nicoline og Carlos kæmper lige nu om tredjepladsen. Det er godt, at alle hitten ikke er noget pænt, så vi ikke kom hjem i dag. Hård kamp op foran stadig med Oliver og Magnus. Nicoline har fået sig et hul til Carlos. Ja, det er Oliver Østerglav foran Magnus Jensen. Det er Nicoline Madsen, der er the Bull from Costa Rica.